Vi lavede faktisk som noget af det første en bred aftale med alle folketingspartier. Ramboline, Lara, Junka og Jenny. Og det skal man jo ikke grine af det her. Altså den ene af elefanterne. Hvad vi ikke vidste, da vi gik i gang med det køb, eller Jenny vidste, da Jeg må indrømme, at jeg synes, du bidrager til at relativere noget, som ikke er sammenligneligt. Det er Hamas, en terrororganisation, der angriber et demokratisk land, Israel. Og Israel har ret til at forsvare sig selv, og det vil betyde nogle ofre. Det tåler ikke nogen sammenligning. Og det, at en dansk journalist stiller spørgsmålet, er for mig dybt bekymrende, vil jeg gerne sige, og aldeles historieløst. På den måde, at der er ikke noget i min kælder, konserves eller varmetæpper eller noget tilsvarende. Jeg har ikke selv været på sådan et kursus, og kommer det heller ikke. Ja, men lige præcis på udlændingepolitikken, der er det ofte sværere end som så. Var det så sent som i nat, der var en eksplosion. Der er givet en eller anden sammenhæng til udlændingeområdet, uden jeg ved det. Men det har der i hvert fald været tidligere. Jo, det har det. Nej, jamen, ja, pas nu på. Altså, jeg kender ikke de 3 personer. Vi købte 4 elefanter. Hver eneste gang, jeg udtaler mig om udlænding, det var anker. Det er faktisk klassisk socialdemokratisk politik. Jeg er jo opsøgt af en journalist. Jeg tror ikke på, at vi kan få et samfund til at fungere. Og Anker siger det faktisk allerede der. Vi købte 4 elefanter. Det er ikke højreorienteret. Jeg mener det. Det, at en dansk journalist stiller spørgsmålet, er for mig dybt bekymrende, vil jeg gerne sige, og aldeles historieløst. Verden står i brand. Der står nu Kina. I år er 80-året. Uden kinesisk støtte, Nordkorea. Du er her ikke mere. Så rykker vi sammen i Danmark. Så. Der er noget, vi skal holde fast i, og der er noget, vi skal forandre. Og så er der noget, vi skal sige farvel til. Og det er Socialdemokratiets sympatiske formand. Putin is talking about peace. All of us is real. Lev med det. Kære danskere, før folketingsvalget gennemførte min regering en stribe reformer. Det var ikke populært, men nødvendigt. Kortere efterløn, højere pensionsalder, en halvering af dagpengeperioden. Med reformerne skabte vi balance mellem udgifter og indtægter, så Danmark ikke havnede i en gældsfælde. Tværtimod sikrede vi, at vores velfærd kan vokse. Bruger du den her lejlighed til at stille det spørgsmål? Altså, når man sover vrede. Mange danskere kommer der, mange kommer. Men du må kalde det, hvad du vil. Vi havde ingen planer, da jeg svarede på det spørgsmål. Nej, det er det selvfølgelig ikke. Jamen, du må kalde det, hvad du vil. Altså, jo. Det er derfor, at vi foreslår, at hvis vi flytter dansk politik derhen, at man aldrig nogensinde, at vi justerer vores SU-ordning. Det vil vi selvfølgelig i første række. Det vil være sådan, at det samlede rådighedsbeløb, man har som studerende, det vil være højere efter det, vi har foreslået, end det er i dag. Det vil være sådan, at de danske stipendier, de er højere, end man ser i noget andet nordisk land. Ingen kan lave noget om. Ingen gang med effekt efter et valg, så kaster vi jo cement ud over alting. Det synes jeg er fuldstændig og pinligt for dansk presse.
Altså, vi står her, fordi der er krig. En mulighed for at omgøre det. Der er taget ud her før jul for at hygge sig med sig selv på julemarkedet, og tanken om, at lige vores egen baghave, familier